Ja, vi har om romersk bykultur. Det hele starter med i de to århundreder efter Kristi fødsel udviklede Rom sig til en millionby, hvor det vil sige, at forskellige, hvor det vil sige, nye byer skød op overalt, og det skød op i Britannien, og i Afrika, og i Spanien, og til vest i Syrien. Byen blev præget af en romersk fællesskab, altså hellenistisk romersk kultur, og dengang, og der var der også rigtig meget godt fællesskab. Der var ikke noget med, at de var uenige eller sådan noget. Det hele kørte godt for dem. Bygningen var der blandt andet, hvor der var ofres til guderne, og hvor der var også plads til handel og retssager. Hvis nu der skulle ske noget, så var det lige en retssag, der skulle ordnes. Romerne var jordbundne og nøjterfolk. Og på de græske planer var der noget, der hed, hvad var det nu, du sagde? Tagkonstruktioner. Ja! Og så mellem de, og det er en bjælke mellem to søjler. Yes. Og denne konstruktion, den ses også i vandledningerne, eller akvædukterne hedder det. Og de her akvædukter, dem var der 11 af i Rom, og de var der for at transportere vand ud fra bjergene af, og så ind til byen. Det var godt og frisk vand. Og de førte så også vand ud til bassinerne, hvor man kunne, det var offentligt tilgængeligt, hvor man kunne så hente vand. Dem der så var rige, altså rigmænd, de kunne få deres eget private vand. I byen skulle man også finde biblioteker og mødelokaler og sportspladser. Og indgangen til torvet, der ser man den her triumfbue her, og den er egentlig et minde om en militærsejr eller et kejserbesøg. I byen var der også mange teater, hvor der blev opført tragedier og komedier. Og så var der også den kendte Colosseum, et stadionlignende ting, hvor i alt op til 50.000 mennesker kunne sidde som tilskuere til gladiatorkamp, hvor to mennesker kæmpede mod hinanden til døden, eller hvor de kæmpede mod vilde dyr. Så det var deres form for underholdning. Ja, og det var det hele. Så jeg håber, I forstod det. Farvel, første kurs.